Det danske velfærdssamfund er unikt. Vi som borgere har konstrueret et velfærdssystem for at beskytte alle borgere, uanset social status, race og køn. SU, hospitaler, A-kasser, børnepenge. Hvis disse velfærdsgoder ikke fandtes, så ville din verden se meget anderledes ud. Med reformationen i 1500-tallet overtager staten de sociale forpligtelser over for borgeren fra kirken. Men først 300 år senere, i 1891, får Danmark sin første sociale lovgivning, der sikrer alderdomsforsørgelse, stærkt inspireret af Bismarcks Tyskland. Men hvor Tyskland og andre landes velfærdssystemer bygger på private forsikringer, betaler danske borgere for deres velfærd gennem skatten. Starten på velfærdssamfundet, som vi kender det i dag, bliver udviklet op gennem 1960'erne, hvor alle borgere får ret til samme ydelser, som for eksempel SU og folkepension. Velfærdssamfundets udvikling fortæller en historie om os danskere. Vi bidrager aktivt til et socialt sikkerhedsnet, der er spundet ud under alle borgere. Det er baseret på en stor grad af tillid og skaber en grundlæggende tryghed for den enkelte borger og bevarer Danmark som et konkurrencedygtigt og dynamisk samfund. Fremtidens velfærdssamfund afhænger af borgernes tillid til systemet.